Her går til YouTube-kanalen, her har vi vist lyntoget til Aalborg. Det er 52-42. Med røde dør. 54-42 og 50-42 klopper sammen med 50-01, 54-01 og 52-01 klopper sammen med lige lyntoget, der hedder 20-18'eren og 21-18'eren. Ja, 20... Altså, ja. Yeah. Hvis I noget har hørt det. Så, ja. Yeah. Men mit navn var selvfølgelig Daniel Hinkers TV-kanal, og husk at give video like. Og ellers så ses vi bare i næste video. Og du er velkommen til at subscribe og abonnere. Mit navn var Daniel Hinkers TV-kanal her for Odense Banegård 2018.